Kom, lad os få noget kaffe. Ja. Yeah. Der er fri bane. Kom, lad os finde Diamond Rain, før det er for sent. Ja. Yeah. Min hest! Amanda, vent! Hvis hun har sat sin hest et sted, hvor man kan se den, hvorfor... Amanda. Det er lige meget. Det værste er bare, at nu er jeg helt alene. Mand, det her det er virkelig ikke sikkert, og jeg har ingen idé om, hvad jeg skal gøre nu. Det er svært at være alene. Nej, det her går ikke. Hvad hvis der sker noget med hende? Hvad hvis... Hey, ikke særlig klogt af dig at være her, vel? For hun... Kom så tilbage. Du får betalt for det her, Amanda. Åh nej. Nå, så du er her. Åh nej. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Amanda har været væk i kvarter nu, eller mere. Jeg er bare så nervøs nu. Jeg kan ikke se Diamond Rain nogen steder. Jeg ved ikke, om han er, gået bort nu. Jeg kan ikke se Amanda nogen steder. Jeg ved ikke, om hun er gået bort. Okay, hjerne, fokuser. Jeg ved jo ikke noget. Så intet er sikkert. Så hvad med at bare tænke positivt og prøve at finde Amanda? Nej. Var det, hvem jeg tror, det var? Nej. Lad hende være! Du kan tro nej. Og jeg vil ikke være så sikker, hvis jeg var dig. Diamond Rain er nede ved de gule gravmaskiner. Nej! Sådan, Amanda! Godt gået, Amanda. Nå, lad os skynde os at finde Diamond Rain. Diamond Rain! Ja! Det her er en joke, ikke? Løb! Hurtigt!